Først alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille lidt med Nikolaj. Vi skal spille One Shot. Så Nikolaj. Fuld flæk. Og hvis I ikke har hørt det her til sommer, der kommer der en VM-finale. Mellem alle folk eller i dus. VM-turnering. I dus. Vi er alle sammen. Og så kan man bare spille, hvem der vandt bedst. Det skal mig og Emil, ja. Med den til at sige. Og der streamer jeg alle sammen, så ja. Jeg streamer. Ja. Emil, der er link til min kanal i beskrivelsen, ikke Emil? Ja. Eller hvordan gør man det? Nikolaj. Fuck et snipe, men jeg skulle fandme have streamet der på det snipe. Der var sådan en, der brugte en bouncer væk, og så får jeg ham bare sådan. Nikolaj. Nikolaj. Lad os lige tage den. Nikolaj! Hvad? Det er fordi, at jeg streamer lige nu. Lol, der er der to, du ser med. Gaming Master, hej. Hej, drenge. Tæt. Der er ikke nogen, der siger, hvad streamer du på? YT. Har du fået ny? Streamer du stadig på den, der sender Ries Hansen? Nej, jeg streamer på Emil Ries, hedder den. Alle sammen, hvis I ikke har glemt det nu, så husk lige at like. Like, eller der er altid med. Og subscribe, og slå klokken til. Ja, alle sammen gå ind på Nikolajs kanal, I kan se for ham. Hvad sagde du, du hed Emil, og hvad så? Ries. Nå, han er forladt, det gad han sgu ikke. Hvad? Han forladte mine streamer, Når jeg skulle finde din streamer, så bliver jeg snipet i luften. I luften? Ja, okay, du er ikke. What the fuck? Hvordan fuck kan man spille med sådan nogle settings der, Emil? Du skal ikke læse settings. Hey Emil, kan du gøre mig mod? Om jeg kan hvad? Kan du give mig mod? Jo, det kan du godt. Du skal bare trykke på mit navn, og så er der en, der hedder mod. Er det Oliver Enevoldsen? Ja, jeg har ikke kunnet ændre mit navn endnu. Skjul på den, bror, tilføj mig der. Sådan, nu har du. Ja, jeg er mod nu. Ja, du er mod, jeg har givet dig. Okay, jeg prøver bare lige at skrive Fortnite i chatten. Og da jeg har fået mod. Så med, jeg subscriber det lige. Åh, der var en trap. Kaffe er færdig her. Tak. Emil? Ja? Må jeg godt lige skrive i chatten, hvad hedder det nu, mit YT-navn, XD? XD, ja, jeg bare gør det. Okay. What the fucking hacker? What an hacker? Nej, jeg spørger gerne. What an hacker? Men det betyder, når du er inde på min stream, hvis der er nogen, der skal gå ind på min kanal, så bare placere den i timer, okay? Hvad? Hvis der er nogen, der for eksempel skriver, at... Nej, prøv lige at vente. Hey, Emil, kan du ikke lade være med at gå ind i game, ikke? Fordi så går jeg lige over på den bror, jeg...
Ja, jeg skal lige. Down og der. Så har jeg nogle settings, så skal jeg bare tage brev. Okay. Ja. Ja. Hej. Hallo? Ja, hallo? Grabbles op til mig, det kan han ikke. Ikke sige noget, jeg skal lige få en Oscar for min sniper. What, jeg skød det på. Skal jeg gå ud, hva? Men det gider jeg faktisk ikke. Hvad? Jo, det er jeg faktisk. Jeg er faktisk der 100. Er du tæt? Ja, han er glad. Nej, hvor du stille, killer! Ej, skal vi lige tage en med en? Nikolaj. Han siger, at jeg ringer ham der. Med det der pisken på dig. Er det King Chris? Nej, hvor er han heldig, nej, hvor er han heldig, nej, hvor er han heldig. Hvor heldig ham der. Ja, Nicolaj. Det er den ikke. Okay, ja, okay, okay. Nikolaj, han er der, han er der. Sygt. Beskytte det, bitte, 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 bitte. Trim lige for dig, start. Ja, gør det, gør det, gør det. Nikolaj, kom op til mig. Nikolaj, kom op til mig, jeg er lige her, jeg er lige her. Jeg har faktisk 8 kills. Nikolaj, tag din grappler, kom med mig.
Han er dernede, han er dernede, han kommer, han kommer, han kommer. Jeg får lige no-scope ham. Crap, lige no-scope. Fik du ham? Ej, lige da ham, da han dræbte mig. Lige da ham, da han dræbte ham. Og ja, det kan vi godt. Vi lever. How to have a home, I live. Drink love for the stars, when party invite. Nikolaj, hvem er det, du har timeoutet? Ham der hedder Gaming Master. One shot. Nej, jeg gør det bare lige selv. Nej, det er fint. Bare lad ham være. Nej, han skal fandme ikke være en mod. Jeg var lige ved at sætte ham i mod. Jeg har aldrig fået et like. Okay. Jo, du var virkelig sød, Nicolaj. Nicolaj, sig til alle dine venner, at de skal vende sig op til min kanal, okay? Nej, support og create mig. Pro Team Underscore Pro. Hvad hedder du? Så tager jeg dig. Gram. Nej, jeg skal lige have Gram i stedet for. Jeg tager Gram. Så ready to buy ready. Bare så ready. Spiller du på tastatur og mus, Nikolaj? Kom nu, gå i gang, gå let i. Tryk, ready up. Nikolaj, prøv at se, hvad for skin jeg tager på. Er du klar? Altså, husk sub og like og subscribe i alle sammen, husk at sub til min kanal. Det vil jeg faktisk. Det har jeg godt set. Jeg har sgu da to skærme, bro. Nej, det må jeg faktisk ikke. må vi være her, Emil? Nej, det må jeg faktisk ikke. Nå, jeg er noob til pro, selvfølgelig, bro. Går du ikke lige ind på mig? Nu er vi bare sådan en fuld tryhard. Ja, du skal altid holde øje på min chat, når jeg livestreamer. Så skal du bare holde øje på den. Ja, selvfølgelig.
Har du så? Ja, hvis du lige er inde og se en anden en, eller du sidder og spiser selvfølgelig. Men du skal bare kigge. Jeg går ind på min konto, der er skins på. Jeg går ind på min konto, der er skins på. Jeg har ikke nogen, jeg har ikke nok op skin. Åh oh, ja. Ej, det kunne fandme også være det ene. Du er simpelthen så sjov og mærkelig. Alle sammen, der kigger med herude, I skal skrive kæmpe tryharders. Er der i fight? Har du en ekstra bowl eller sådan noget til mig? Okay, det har jeg også. Nikolaj! Jeg er her igen. Nå, lad os komme til noget fight. Hvor mange sniperskud har du? Hvor mange sniperskud har du? Så jeg kan høre nu. Ind i Trump, ind i Trump. Kan du høre dem? Så trykker jeg på kontrol. Kommer. Fuck de hackers! Fuck han er hacker! Fuck han er aimbot hacker! Aimbot ham lige. Aimbot ham for hack. Aimbot ham for hack. Aimbot ham for hack. Aimbot. Aimbot. Bare lige gør det, jeg venter ud i login. Klip det der chat, han rammer mig på sådan en anden skyde i sådan. What an aimbotter? What? En hacker, man. Hackede du ham? Eller reportede ham, hedder det. Har du gå til kanal. Gå til kanal.
Pro Team Underscore Pro, men tryk Radio, eller jeg lige var. Ej, jeg prøver at lave en challenge med, hvor jeg skal vende min mus om, så den er på hovedet. Nej, hvor det svært. Ej, det skal vi prøve. Nej, det er svært, Nikolaj. Ja. Du går ind derinde på supporter credit, og så skriver du mit navn, så du på supporter mig, så når du skriver noget i chatten, eller når du så skriver noget i supporter credit, eller du køber noget i item shoppen, så støtter du mig. Jeg gik op. Jo, der kunne jeg. Vi lander. Du står med der og trækker på kuglen der. Hvad? Det var der. Your life is fuck, jeg skriger. Det har du allerede fortalt. Selvfølgelig V-box. Jamen, jeg har ikke en fiskgun. Kommer. Har grøb. Han er lige herinde. Han død. Har du, jeg har en hånd, ikke? Ja, så får du den. Lol, der er fight herovre mellem to teams. Supporter Quater. Jeg er selv i fight. Fik en. Hold den. Kom herover. Jeg ved dig. Han hacker. Jeg lever. Jeg gider ikke spille med dig. Alle sammen, husk at subbe til min kanal. Det sætter jeg virkelig stor pris på. Oh my god. Mm-mm.
Nikolaj, har du forladt mit stream? Okay, der er tre, der ser mit stream. Ja, for jeg har nemlig kun 5 subs, så... Skriv i chatten, hvis I subber, please. Inden sommerferien. Så vil jeg fucking glad til chat. Kom, please. Skal jeg... Skriv chatten. Alle sammen skriv chatten, om jeg skal have mit tastatur tændt. Men det får jeg meget hovedpine af. Eller skal jeg have mit tastatur slukket, og så får jeg ikke hovedpine. Og Nicolaj, du må ikke svare. Det var lige, jeg sagde til min chat, at skal jeg have mit lys tændt eller ikke tændt. Det gør mig sådan, at jeg får ondt i hovedet. E. R. V. Det er sgu da easy. Det kunne da, hvad fanden laver du? Vi lander pladsen, bro. Hold kæft, Nikolaj, hvor er du dum. På tre, Nikolaj. Hvorfor fuck flyver jeg ikke? Jeg flyver ikke! Nå, jeg tog også E. Nikolaj, nu må vi altså til at styre os lidt. House. Hey, det er mig, der tager det store hus. Seks! Piece of shit! Der er en på mig, der er en på mig, der er en på mig. Hjælp mig, jeg har ikke nogen gun. Ind i huset, han er over i det der hus der. Men jeg er også godt til at huske. Åh. Wee! Ses! Yay, jeg fandt flere shockwaves. Nej. Ja, det kan du godt. For nu til brug. Ja. I don't know, bro. Hvor skal jeg hen og få en gun? Jeg tjekker. Wee, ses, Nikolaj. Der har sgu været nogen derinde. Men det passer. Der er ikke noget herinde. Vi har fået indbrud, Nikolaj. Hej, Nikolaj. Ej, der er Ikkens. Ja, han blev bandet.
Så nu streamer han. Han streamer på Twitch nu. Han er blevet bandet helt. Nej, det kan han ikke, Han er helt færdig. Hvorfor er det, jeg ingen gun har? Jamen, der er også enemies på mig. Ja, tak for det. Jeg kommer. For der er tre enemies på mig. En semi-bro. Oh, en hunting. Så... nej. Skal jeg dø, eller hvad? Piece of shit, moment. Ey, det er mit kill det der, bro. Haha! Ey, kamera, nu kommer der ud med mig her. LOL, har du set over ved Polar Peak? Der er sådan en rund cirkel. Nej, hvad er det? Hvor er den plophanden? Plep Marius. Det er... Det er også bagfra. Hvor er han? Ja, han er død der. Der. Lige med. Ja, jeg fik ham. Oh my god, Nikolaj. For en lille bøsse. Killing man. Hvad? Tryk ready lige nu. Eller you are kicked. Ses. I eat from my world. Ah! Du hoppede ind i en verden. Ja, jeg er knocked, dreng, jeg er knocked. Please, no kill me. No, I'm knocked.
Ja, det gør jeg faktisk også. Hvor er der guns henne? Hvor, seriøst? Hvor er der guns? Hvor er der guns? Har I mobiler? Mig? Men jeg er altså også live. Hallo, hvor er der guns, dreng? Please. Six piece of shit. Du drop mig. Piece of shit, bro. Easy to kills. Hvor ligger du nok til? Jeg er nok en her. Fik en mere. Hvem har Ice King på? Så er jeg lige ved sådan der. Ja, undskyld, men det er for kills. Hvem bruger minigun? Hvem er ham der? Lol, jeg er nok 2. Nej, jeg er nok
godt heal mig, heal mig, heal mig, heal mig. Heal mig! Jeg har den der orange skin på, jeg har orange skin på. Heal mig, heal mig, heal mig. Heal mig, heal mig. Mig, det er mig, jeg har orange skin på med lama backpack. Sådan der, tak, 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 tak. Heal mig! Heal mig! Ja, tak. Bygger sinden, hold os, hold os, hold os! Hold os! Bro, hvad laver du, man? Ej, okay, stop! Nej! Jeg døde også! Det er mig. Fikken. Kom her, kom her, kom her. Nej, fuck, han er god, ham der. Han er virkelig god, ham der. Hvad skal jeg lige for ham, man? Ja. Ej, det tror jeg ikke på. Hallo, hvad laver de? Hallo, hvad laver I, drenge? Hallo? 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 Hej, hvem er du? John Timmet. Hallo? Ligger du nok, ligger du nok? Jeg prøver, jeg prøver, jeg prøver. Jeg prøver, jeg kommer. Hvad? Nu stopper han kraftedeme.
din kæft. Han er jo ikke han er jo ikke iPad-spiller, ham der. Er man dum, eller hvad? Det er mig. Nej, vi går ikke herinde, vel? Han er høj, din knold. Hun.
lige se, det ham der. Tada. Man kills high. Nokker du dig selv? Slap af, et headshot. Helt mig, helt mig. Jeg har klovnebackpacken på. Jeg har klovnebackpacken på. Klovnedamen. Nej, klovnemanden. Den der lamaback på. Helt mig, helt mig. Nej. Hvad for et skin har Bumpy på? Hvad for et skin har Bumpy på? Lol, det var nok, jeg lige fik der. Lol, jeg fik lidt skot på en måde, kan man godt sige. Hvad? Det går da godt være for dig. Mig. Hvem har det der orange skin på? Jeg har orange pisken. For helvede. Okay, drenge, skal I høre mit skin, hvis jeg ligger nok. Jeg har det der orange løbepisken på. I've been bullse. Orange fisken. Hej. Er det engelsk, det der? Hvad? Snakker du engelsk? Hej. Tak, heal mig. Kom, nej.
Tom, gå ind i Pro Team Pro. Gå ind i Pro Team Pro. Nej, vent. Gå alle sammen, gå ind i Pro Team Pro, så får I lov til at bygge. Kom her. Alle sammen ind på Pro Team. Pro Team underscore Pro. Så kan I få lov til at bygge. I har fået lov til at bygge. Hvem vil gerne være med til at spille squat med mig? Hallo. Jeg tog vil være med til at spille squat. Jakob har jeg som en, og der er der gamer dude. Ja. Og det er mig med det orange skin. Jeg har det orange skin. Uendelig ammo. Jeg har addet jer. Vi lige var, så joiner jeg mig. Ja, mig. Nej, join mig. Vil I join mig, dreng? Oh my god. Hello? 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 Nej, okay. Nå, jeg tænker, at det var alt for den her video. Altså, måske like, subscribe, abonner og det hele. Ja, vi ses alle sammen.